Mænd, der dyrker sport, vasker ofte håret. Spørgsmålet er, hvilken shampoo du skal bruge for at skåne håret, så det ikke bliver tørt og livløst. Svaret er den nye avancerede Pantene. Provitamin B5 trænger ind og styrker håret, mens den nye formel forbedrer strukturen helt ud i spidserne. Hver gang du vasker håret med Pantene, føles det stærkere. Og det ser også sundere og mere glansfuldt ud. Ny avanceret Pantene Pro-V giver sundt, stærkt og glansfuldt hår.